kæft! Hold kæft, det var dårligt. Du skal gøre sådan her. Hold kæft! What? What? Shit. Nå, nu vil jeg tildele jer jeres ADHD-prøver for at se, om I har ADHD. Jeg har ikke ADHD. Jo da. Hold kæft! Hold kæft! Stop det der! Undskyld. What? Når I åbner modstanderens røv, skal I virkelig sørge for at åbne den meget. Altså, sådan meget, så det gør ondt. Prøv selv. Røvsprækning! Det var sjovt. Parmaskinke. Jeg tæver dig med blod. Hold din kæft. Fem gallioner på pigen. Okay. Fuck dig! Er din gallion. Tak skal du have. Kæft, det gjorde det røv. Fuck, hvor de larmer. Ja. Parmaskinke. Nå, ingen parmaskinke. Kom så, venner. Hallo. Hallo. Ud. Kom nu. Skid. Alle elever skal respektere ingen sex på gangene. Vil du have noget gammelt te? Værsgo. Jeg låser lige døren. Okay, så... Hold kæft! Nej, tæt på. Du spræller rigtig godt op der. Det ved jeg. Du må ikke lige slippe. Jeg gør det alligevel. Nej. Det var Harry. Det var ikke mig, det var Harry. Wienerbær. Nå, det var bare chokolade. Nej, det var wienerbær. Han spiser det. Mor, jeg spiser gamle wienerbær. Lidt højere op. Fuck dig. Ja. Alle elever skal respektere ingen slik. Her er en medalje. Her, du får også en. Bare lidt mere op. Så den spræller rigtig godt. Fuck dig! Det var sjovt. Ja. Jeg elsker mit arbejde som leder. I skal alle sammen holde jeres kæft nu. Og ikke sige... Budding. Nå, det var bare en væg. Kom så. Kom så. Pølsesnask. Oh, what? Undskyld. Du måtte sætte op. Undskyld. Ja, fuck mig. Du gør det godt, dit svin. Okay, nu lukker jeg kæft!